Advarsel. Det, der sker i denne video, er rimelig uhyggeligt. Så hvis I ikke kan lide uhyggelige ting, så trykker denne video nu. Vi ses i videoen. Hej. Hvad så der, Games? Godt Games her, og velkommen til den her video. I dag spiller mig og Rasmus en horror map. Et horror map. En horror map. Ja, hvad man nu siger. Mm-hmm. Og den hedder Demon Brain. Det står lige herovre. Demon. Og den er lavet af Potato Man. Og hey, Ophelia og Rasmus har. Jeg har alle de her bøger. Står der egentlig noget med lyd? Hvor højt det skal være? Det står der ikke noget om. Der står bare use headphones lukket, men jeg har bare alt mit lyd helt vildt højt. Men ja. Jeg kan også prøve lige at tjekke dit lyd. Tjek min lyd. Okay, options. Hvad music er. Ja, okay, det skal godt ud. Og music, det skal også bare top op. På grund af, jeg tror, at der kommer sikkert noget Okay. Men så burde vi bare klikke på den. Men jeg har ikke mit webcam på, fordi hvis der nu kommer noget oppe i venstre hjørne. Ja. Hvis okay, mit webcam. Kom oh my god. What? New word from the nation's top scientists on the zombie virus that appeared 2 weeks ago. Jeg vil sige, vi stopper med at snakke i cutscenesene. Oh, what? Hvad? Kan du også høre det der, når man går ned ad trapper? Warning. Man kan ikke åbne. Skal jeg nok ikke gå forrest, hvis det nu er, man kan se noget. Der er en kist. Hvad er der i? Paper. Det, du er virkelig etærende med det. Okay. Er der noget herom? Der er to døre. Man kan ikke gå forrest. Den måde, det lyder sådan. Nej, det kan man ikke. Der lyder ikke. Man kan stadig gå med warning. Er der noget der om bag? Nope. Prøv lige. Måske er der noget hernede. Nej. Prøv at hoppe. Det går hurtigt. Men det skal vi ikke gøre. Vi skal gøre det sådan slow. Vi skal gøre det sådan her. Uden at sprinte, okay? Okay. Warning døren, den er åben. Og der er en kiste, som jeg ikke kan åbne. Åh, der er noget der. Rasmus! Hvorfor har du soltag på hovedet? Fuck! Hvad sker der? Nej, det er tv! Jeg har tv på hovedet! Hvad sker der for? Jeg har tv i hovedet! Hvorfor ser jeg sådan her? Jeg tror, det er derfor, vi ikke skulle gå herinde, Niklas. Hvorfor har du tv på hovedet lige pludselig? Jeg tror, det er pumpkin. Jeg tror, det er fordi, der stod nemlig, det var et pære. Niklas, jeg tror også, jeg skal have et på hovedet. Jeg tror, det er meningen. Hvordan, jeg tror, det er en bug. Jeg tror, det er derfor, at man skal være i single player. Men ja. We don't... Oh, ups. Det var ikke meningen. Sorry. Jeg prøver også lige at tage på.
bare et helt normalt pumpkin. Bruno, sådan jeg tror... Ja. Er det okay. Ikke også sådan, der er super jo. Dig? Jo, Game of 2. Jo, der er sådan en sort i bund. Jeg tror, det er meningen. Basement. What? Er der to basements? Ja. Hvor mange basements er der lige? Men er det ikke bedst, at jeg går på? Så du døren åbne? Døren åbnede det ikke. Jo, den åbnede, så lukkede. Det så jeg ikke, nej. Du kigger sådan. Men skal jeg ikke gå forrest, Rasmus? Jo, fordi så får du alle jumpscares. Ja, sådan de også kan se noget. Hvad? Man kan ikke åbne døren. Hvor er det, hvad er det her? Måske kan man åbne døren herovre. Okay. Holy shit, det er forrest. Satan, say, loke, eller lokes, list of things, Monday, two eyes, okay. One arm, six teeth. Slå musik fra, Mona, det er normalt Michaels musik. Jeg kan ikke høre noget. Jeg kan høre musik, Michael, normalt Michaels okay, musik. Okay, så det er bare music, der skal af. Jeg prøver bare at gøre det, Mona, jeg kan høre normalt Michaels musik, og det er lidt irriterende. Okay, der står her, Tuesday, two heads, two arms, two legs, heads, det er streget over. Yeah. Wednesday, three souls, 15 children. Shit. Oh fuck. Nej, det er helt mørkt. Rasmus, jeg kan høre mit hjerte. Det bliver helt rødt. Hvad sker der? Det er ikke helt mørkt. Det er ikke helt mørkt for mig. Hvad er den der? Så, den der musik. Jeg tror, det er meningen, du skulle også få. What? What? Får du også snorsk? Ja. Holy shit. Jeg kan ikke trække vejret. Den er warning. Den går lige her nu. Shit. Det er ham der, den mærkelige. What the fuck. Den her map, den er sindssygt godt lør. Vi skal kigge bag sådan noget hele tiden. Ja. Undskyld, hvis jeg får lidt leg spikes. Fik du ikke nausea lige der? Jo, det gør jeg. Rasmus. Prøv lige at vente på mig. Ja, jeg gider ikke gå rundt i det her hjørne. What? Wait, what? Lukkede det der ikke? What? Vi er lige gået igennem. Nej, ikke. Der er lukket. TP. Jeg TP'er det lige på grund af det. Hvad er det? Ikke lad være. Det er en sky. Det er fordi, du skal sky af. Det er derfor, han siger, vi skal sky af. Det er nok en eller anden video settings. Video settings. Details. Clouds. Clouds default fast fancy off. Sådan. Ja, du er ikke smidt. Hvad er det? Det er en sky. Nej, det er den der ting. Hvad sker der? Written book. Den der musik der. Where are the kids? Behind the wall? Behind the door? Behind Satan? Behind you? Vi kan gå igennem. Den der musik. Det lyder safe musik, men det er ikke safe. Det får mig til at føle mindre safe, det der musik. Nej, tv'et! Oh my god.
$10 was... Okay, så slukker vi... Hvem slukker på lyset? Okay, vi prøver at hente en fodbold af en eller anden grund. Jeg tror, det er blod. Ligesom et børnested. Der er blod. Der er blod. Jeg tror, det er sådan et sted, jeg tror, det er sådan et sted til børn. Eller plejede at være sådan et sted til børn. What? Doctor, I think that I have a problem. Doctor, I think that I have a problem. Doctor, I think that I have a problem. Doctor, I think... Doctor, I think... Det står bare over alle de her rum. Oh my god. Nå, det er der, vi var for. Ja, det var der. Så vi løber bare lige lidt. Men den... What? Du var bare nærmere befolkning. Og... Niks, du hører bare for, at døren den er åben. Du hører bare... Og det er helt sort. Oh nej. Oh nej. Oh nej, det er helt sort. Hvad skete? Det er ikke meningen, heller det er ikke meningen. Jeg prøver lige at gå på vent, en, måske en Easter egg? Det der prøver. Nick, ja. Nej, nu lukker døren bag mig. Slash TPA. Nej, det, nej, det går ikke, det går ikke. Det i slutningen af videoen, hvis jeg har tid. Hvis det er færdigt nu. Men kan du tage det til mig? Altså, hvor skal man rigtig hen? Det er bare det. Og som siger, jeg tror, det skal over til mig, fordi der er to døre her. Men, ja, men der er mega meget sådan... Prøv at hende, som du går åbne. Oh, nej. Kan jeg prøve lige at tjekke det her sted ud? Jeg tror, vi skulle have gjort det sammen, hvis det var. Book. Nu kan du vel ikke komme ud, kan du? Jeg tror ikke, det var meningen, det her. Niklas, vil du være, jeg lægger bogen tilbage i kisten, og så teleporterer jeg hen til dig. Skal vi bare sige det? Jo. Så går vi den vej. Nå, Niklas, det er på grund af, at der var to forskellige endings. Nå, ja. Så vi, det her, det er den første ending. Jeg har ikke gået videre end det der, jeg har åbnet døren. Ja. Wow, shit, læk. Hvad er det der? Det er blod. Kan man åbne? Det føles. Hvorfor er der sådan noget blodagtigt? Der ved gulvet, prøv at se her. Der er sådan noget, der hopper op. Det er vand. Jamen det er rødt, så jeg tror det er meningen, det skal være blod. Nej, det er bare blod. Seriøst? Oh, shit! Den lyd der, ikke? Åh oh, nej, der kommer noget lige nu. Hvad fanden? Jeg tror, det er meningen. What the fuck? Kan der ikke engang noget på døren? Jeg tror ikke, man kan. Åh oh, nej, åh oh, nej. Man skal bare gå herhen. Kan I se noget? What the? Hvad sker der? Man kan ikke gå derhen. Kan man gå herhen? Måske skal man falde ned. Nok. Nej, man kan ikke falde ned. Og man kan heller ikke hoppe. Hvor skal man hen? Det her, det er lukket. Det er noget herinde. Shit! Shit! Oh my, du ser jo dit ansigt.
Brains, vi tager den her. Det kan man ikke. Knapperne. Nå. No. Okay, her går jeg lige så stille. Jeg tror, det der, det skal være en hjerne. Oh my god. Det var sygt. Det prøvede snart til at være en fylder. Jeg stod i vejen, du var der. Jeg kan ikke se noget! Knappen. One ending. Nå, det her det er den anden ending. Men jeg mener, du har... Ja, du her, hvor de går på trappen. Jeg mener, du har lavet den. Jeg mener, du har lavet den. Prøv vi på mig. Rip. Jeg tror, vi er nødt til at reset mappet. Det tror jeg også, vi er. Skal jeg cut? Så vi lige har fundet det. Yes. Okay, jeg cutter. 2000 years later. Hvad så der? Nu er vi kommet tilbage. Yep, og nu er det, vi kan gå op ad trapperne i stedet for at gå derind. Jeg ved på en måde, hvad der skete, men... Og det gjorde Rasmus også. Var det ikke her, du gik ind? Jo, prøv at se, man kan ikke komme op ad trapperne. Nick, seriøst. Okay, er der noget derovre? Er der noget derovre? Where is my son? Where is my son? Where is my son? Where is my son? Lalalala. Der står bare, where is my son? Jeg tror ikke, jeg gik meget længere end den her. Det gjorde du ikke. Brune, jeg kan tage at gå herind. Hvad er der? Han der, ham der, den uhyggelige mand, gik lige forbi. Ja. Hvad er der i? Book. Book, der står der sådan noget. Book, der står der. Why are you here? Why you are here? Why you know will die? Who are these demons? Where you go, you are lost. Jeg kan ikke åbne den. Nå. Den her dør? Nope. Har det her ændret? Hvad? Vi har i hvert fald det her. Hvad? Hvad er det, der er stået? Det er så
Hvis vi finder en endnu en horror ending, vil du så være med til at eller horror map, vil du så være med til at lave det i den samme video? Fordi jeg tror ikke den her video er særlig lang. This is the best family of horror map makers. So thanks very much of to the horror community. You're amazing guys. Okay, men vi vil bare lige sige, vi er færdige med det her map, det er super fedt lavet, og jeg synes, det er en rigtig fed map, og jeg virkelig synes, at måske vi skulle tage ud. Jeg er ret sikker på, at Nintendo kan også have lavet det. Ja. Vi skal prøve at finde det, faktisk. Jeg er ret sikker på, at han har lavet det, der hedder et eller andet, der trailer for McDonald's. What? Det skal vi have, det skal vi finde. Ja, det er også en gyser. Hey, lad os stoppe så! stop. Okay. Jeg skal nok. Ja. Men ja, det tror jeg på, at vi skal prøve at finde, og så skal vi så gøre det i samme video. Det kan vi godt. Okay, vi gør det. Ja. Og klapper du? 3, ja. 2, 1, nu. Okay, der var så... Vi optaget noget, en map, men det var bare det kedeligste i hele verden. Sådan set hele mappen var bare, vi løb rundt og lavede ingenting rigtigt. Det havde ikke nogen det var, historie, det var bare så kedeligt. Det var... Jeg forklarer lige, hvad det var. Det var Five Nights at Freddy's, bare med Ronald McDonald og... En lille Ronald McDonald og nogle skeletter. Og nogle men skeletter. I stedet for at man sådan kigger på kamera og lukker døre, så løber man bare rundt i pizza, så løber man bare rundt i McDonald's. Ja, og du er McDonald! Så vi gider ikke sætte det ind. Så I får bare lige det her i stedet for, hvor vi bare lige siger, at vi håber, at I godt kunne lide vores video. Ja. Og vi håber, at I gerne vil subscribe og like og skrive en kommentar. Det vil hjælpe os rigtig meget. Og ja, peace out.